Randers Bike Week, første weekend i august, og der er 4 etaper, og der er en enkeltstart, 2 grupperede etaper, og så kongeetappen, Campione-kongeetappen. Og det siger jo sig selv, prikket bjergetrøje, det skal der jo være på en kongeetappe, og så den gule førertrøje. Glæder mig til at se, og jeg håber, jeg kan komme derover selv i øvrigt, og ellers bare god tur derude.